Det her med, at vi lige også summer over, hvad har I summet over her, siden I blev valgt? Det har vi sat, nu er der kun 10 minutter tilbage, af til, fordi I kan jo godt, I kan godt fornemme, at der er en læsepade på vej, ikke? Som sidder herover. Og den er, nu har hende der Ane jo lidt løftet sløret for, hvad den der læsepade, den kan. Men det skal vi høre meget mere om. Jeg glæder mig i hvert fald til at høre mere om det. Men lige nu, der er det vores formand og faglige næstformand, som er på vej på scenen. Nå, nu fader jeg lige lidt tilbage, fordi de er ikke helt klar, kan jeg se. Det er de nu. Pau og Annette. Ej, hvor er det godt. Hvad siger du? Skal jeg bare gå i gang? Okay, vi går i gang. Claus er på vej. Han skal lige have noget taleværk på. Det var meget fint, det billede før. Der kunne I se, at jeg var maler. Så nu er der mange, endnu flere fagligheder i rummet, end der plejer at være. Biblioteket er ellers smadret gode til fagligheder. Og gå hele vejen rundt, det er nogle af de ting, jeg bruger, når jeg roser biblioteket. Det er, at man er åben, inkluderende. Det synes jeg også, de her par dage har vist. Jeg læste en artikel i Kristeligt Dagblad, som jeg abonnerer på i weekenden her forleden dag. Den havde en overskrift, som er meget relevant for kulturlivet. Alderdom handler om at give dagene mere liv, og ikke bare livet flere dage. Det er jo det, det handler om. Kvalitet, livsoplevelser. Men der er en diskurs, som kulturlivet i Danmark på sæt og vis bliver nødt til at udfordre i fællesskab, at få kvaliteten tilbage, og ikke have et blindt øje, der hedder, vi bare skal leve så længe som muligt, næsten lige meget hvad. Altså, hvis nu vi ikke har råd til e-bøger, for at sætte det helt på spidsen, og man lever fra, man er 65 år og ikke kan læse en bog, altså, så vil jeg sådan set hellere have råd til e-bøger, og så blive et halvt år, leve et halvt år kortere, for eksempel. Altså, det er jo nogle valg, man må træffe. Sådan er politik. Det ved vi lokalt. Det skal de også lære på Christiansborg lidt mere. Evnen til at sige fra over for, hos landspolitikere, den er ikke altid så god, men vi kommer til at udfordre dem stenhårdt på det. Vi kommer også til at bede dem om at sige til. Det synes jeg også, Dane har bevist, at vi har brug for. Anne Halsbo var nærværende, og så tog hun lige flugten, da Michelle så fint udfordrede hende på loven i forhold til at trække det kommunale selvstyrekort. Det gør de ikke altid i så mange andre sammenhænge. Der holder de sig ikke tilbage med at mindste krav bestemme og minimumstandarde hele vejen rundt på børn, ældre osv. Det kommer vi også til at udfordre dem på. Så der er meget at arbejde med, og der er meget at tage med hjem fra i dag og i går. Tak. Tak. Jeg tror ikke, der skulle... Jo, der kom lyd på nu. Jamen, temaet heroppe lige nu, det er jo, hvordan vi vil bruge kulturen ud i vores kommuner. Nu arbejder jeg meget med voksenhandicap, og i Jørgen Kommune, der har vi sådan en trappetrinsmodel, der hedder, at vi har noget sådan en god modtagelse. Det er et sted, man kan gå ind, hvis man har lidt skidt, og så kan man få noget hjælp. Man kan få styr på sine regnskaber derhjemme, eller et eller andet, eller man kan blive henvist til noget andet. Kan vi ikke hjælpe der, så ryger man i noget bostøtte, og er det ikke et tilbud, der er godt nok, så har vi også noget botilbud. Men i det, under neden her, der har vi en hel underskov under den her pyramide af tilbud, af frivillige sociale foreninger, som gør en hel masse for, at folk ikke får brug for det kommunale tilbud. Vi har en hel masse folkeoplysningsforeninger, der gør, at folk ikke får brug for tilbuddet. Og så har vi en hel masse kulturtilbud også, blandt andet bibliotekerne. For jo flere vi kan få ind på et bibliotek, des flere skal vi ikke tage vare på i vores kommunale tilbud. Så det er sådan en underskov, når jeg snakker sociale foreninger og folkeoplysningsforeninger, men også kulturforeninger. Og jeg synes, jeg mangler nogle gange i den politiske debat ude i kommunerne, den store betydning, som bibliotekerne også har, at det ikke bare er de sociale foreninger, ikke bare de folkeoplysning. Så det er sådan noget af det, som jeg lægger mærke til, når jeg er ude i kommunen. Men du må hellere få lidt taltid også, for jeg kan snakke videre i lang tid. Tak skal du have. Når man taler om kultur, som vi har gjort de her to dage,
så sker det samme, helt uundgåeligt. Og det er, at vi alle sammen har en eller anden historie, vi gerne vil fortælle andre, hvor en kulturel oplevelse har betydet noget for os, eller vores kære, vores nærmeste. Og de historier har vi jo også hørt løbende de sidste 2 dage. Jeg skal ikke gentage dem, I har hørt dem, men jeg vil bare sige, at kultur er ikke bare vigtig. Kultur er afgørende. Det skal vi have med os hjem. Og det ved vi godt, når vi står herinde. Men det var også rart at høre, at man i Aalborg rent faktisk var gået ud og spurgt folk. Og vi blev bekræftet i netop det. Kultur er afgørende. Det har været rart at være her, for man har fået inspiration og fået det med hjem. Kultur er nemlig ikke kun noget, der betyder noget i ord, politikker. Det betyder også noget i den praktiske verden. Den vi oplever, den vi møder, den vi mærker. Og at komme på den rejse sammen med alle andre i andre herude og flyve lidt rundt i kulturen har været en oplevelse. Så tak til alle jer, der har taget os med ud og lige og husket os på, at kultur er for krop og sjæl. Jeg vil bare slutte af med at sige en lille ting, som kulturministeren sagde. Bare omskrive en lille smule. Hun sagde nemlig, at en demokratisk stemme er en oplyst stemme. Oplysning, det er ikke kun viden. Det er også litteraturen, som er vindue til, at vi alle sammen ser ud ind i andres virkeligheder, andres opfattelser, andre kulturer. Det er der, hvor vi bliver, når vi hører et kor synge, vi bliver rørt, vores følelser kommer i spil. Så en demokratisk stemme, en oplyst stemme, det er det, vi skal arbejde for. Tak. Det lå sgu da meget godt for Danmarks Biblioteksforening, gør det ikke? En ting. Nogle af os, vi ses den 20. maj, fordi der er et repræsentantskabsmøde. Der skal vælges endnu flere. Der skal vælges et forretningsudvalg, den daglige ledelse og sådan noget. Hvad tænker I, at I vil forberede jer på indtil den 20. maj, når I ser jeres nye store bestyrelse? Fordi det er jo sådan et repræsentantskab på 50 mennesker, der faktisk er. Hvad tror I, temaet skal være der? I er jo helt nyvalgte, og vi har faktisk ikke talt om det. Men hvad er den der kerne, vi skal have med derovre? Og hvor er jeg tavle nu, kan jeg godt sige, tænker, fordi det kunne du da godt have forberedt. Nej, det gjorde jeg ikke. Claus? Ja, tak. Jamen altså nu i går, da jeg ligesom sagde tak for valget, der er jeg lidt højflyvende og filosofisk i det. Jeg vil gerne prøve at være lidt mere konkret i dag. Fordi en af de ting, jeg rigtig gerne vil, man skal jo altid lægge tyngde i tingene. Hvis vi prøver at gøre alting, så gør vi jo ingenting. Der vil jeg rigtig gerne lægge tyngde. Det er faktisk der, hvor vi får nogle flere børn til at lave lystlæsning. Får nogle flere børn til at koncentrere sig om at læse. Jeg hørte også det, der blev sagt i går af læger om, at der er også nogle mekanikere, der går og lytter til bøger osv. Jeg kunne stadigvæk godt tænke mig, at vi får nogle flere børn til at læse. Jeg tror, det betyder ufattelig meget for vores evne til opmærksomhed, at vi kan tage og lukke verden ud og gå ned i en historie. Der er en forfatter, der har sagt, jeg husker, hvad han hedder, at hvis du aldrig har læst en bog, så lev 1 liv. Hvis du læste bøger, så lev 1000 liv. Og det er der, empatien den kommer, det er at prøve at leve andres liv. Så det vil jeg rigtig gerne sætte et kæmpe stort fokus på. Og så var der en ting mere, der faldt mig ind i går. Det er noget, jeg går og tænker på, som jeg har svært ved at sætte ord på, men de kom i går, da læger, hun siger, den udmattede majoritet. Hun siger, at debatten, den er flyttet ud på yderfløjene, på de sociale medier. Og jeg kan jo se det selv, at det er virkelig kværgulanter nogle gange, der sker igennem på Facebook. Og jeg kan mærke, at jeg brugte nok min kvote under valgkampen her sidst på Facebook til den næste års tid. Og lige da hun siger, den udmattede majoritet, ja, det er lige præcis der, jeg er. Og der tror jeg virkelig, at bibliotekerne har et modspil til de sociale medier. Så det er nogle af de ting, jeg også godt kunne tænke mig, at vi kunne snakke lidt om. Ellers så synes jeg, at vi skal mødes på den Teams her også 4 snart, og så finde ud af, hvad vi skal sætte ham i gang med. Det skal vi. Altså, jeg ser jo, at vi har nået enormt langt i visioner, og hvad vi vil med foreningen i de foregående perioder. Vi er i synk. Og vores ambitioner er listet op i det katalog, der lå i mappen i går, også med de der kort, vi har lavet til en folder. Så det, jeg ser for os nu, det er, at vi skal have sat et sammen med repræsentantskabet et arbejdsprogram sammen. Det må være det, der står for at sætte nogle punkter ind undervejs. Hvad skal vi nå, hvornår? Sådan, at vi bevæger os fremad med nogle konkrete, ret konkrete tiltag, der gør en forskel, også gør foreningen større, også gør forankringen større i de medlemskulder, vi allerede har. Det er for mig en bunden opgave. Det er også en bunden opgave, nogle af de ting, Claus han siger,
at løfte den halvdel, både dem, der er nybegyndere, men også dem, der i et liv mere eller mindre langt ikke har været på biblioteket endnu. På den måde er der en række bundne opgaver, som ligger i forlængelse af de ambitioner, vi har brugt tiden på at formulere. Jamen, jeg tror, jeg var lidt fræk, så jeg vil arbejde rigtig meget for at holde sådan nogen som de to herrer her fast i, at der rent faktisk sker noget ude i kommunerne, og den helt nede i det praktiske lag. Som jeg sagde før, vi fortæller alle sammen historier. Jeg havde en dreng, der kom hen til mig, kiggede på mig og sagde, er du bibliotekar? Ja. Så ved du, læste du mange bøger? Ja. Så ved du, hvad man myrder folk, ikke? Hvor er det godt? Og så spørger jeg ham, hvad er det egentlig, du vil have? Jeg vil gerne have den der bog om onde bibliotekarer, der myrder børn. Så kan jeg så sige, den står på fantasyhylden under S. Men det her var det, han havde brug for. Vi kan ikke kun nøjes med ord og papir. Der skal også ske noget for den dreng, som skal have en bog om onde bibliotekarer. Jeg kan godt høre, at jeg skal i arbejdstøjet, men jeg hører faktisk også, at I skal det, fordi der blev faktisk nævnt nogle inddragende processer. Det betyder jo, at I også skal i arbejdstøjet. Det vil I høre meget mere om. Skal vi ikke give dem en hånd?